God aften og rigtig hjertelig velkommen til Lyserød torsdag. Vi har glædet os så meget til i dag. Vi har holdt så mange, vi har holdt så mange brystmøder, fordi vi støtter jo brysterne i dag. First Choice er jo et kor på 60 glade mennesker, der godt kan lide at synge. Og hver torsdag, så synes vi, det er enormt hyggeligt at komme. Og så ser vi Lottie, må gerne lige rejse op, vores korleder. Og vores pianist, Jens Kron. De sørger for, at vi lyder godt. I aften, så skal I høre noget rigtig godt musik, men det allervigtigste, det er jo, at vi skal samle ind til støtte brysterne. Som I kan se, det kan I ikke. Men heroppe, der har der kørt sådan en ting, hvor man kan se, hvor mange penge I har samlet ind. Måske kommer den frem på skærmen igen, jeg ved det ikke. Men det gør vi, når vi når dertil. Tak, Mette. Så har I jo, håber jeg, købt en masse lodder. Og jeg håber, I skal holde rigtig godt fast på dem, fordi når koncerten den er slut, så vil I få mere at vide om det. Nu vil jeg ikke sige mere. Nu vil jeg byde en helt særlig kvinde velkommen, som skal guide os igennem den her fantastiske aften. Velkommen til vores konferencier, Christine Halden. Hej Næstved. Tough crowd, ja. Så er vi i gang. Jeg hedder Christine Halden, og jeg er socialrådgiver til dagligt, og så laver jeg lidt stand-up ved siden af. Så det er lidt sådan et kontrastfyldt liv med jobcentret om dagen og stand-up om natten. Men det er mig, der skal guide jer igennem aftenen i dag, og da jeg fortalte nogle af mine veninder, at jeg var blevet kontaktet af First Choice-koret og skulle lave jokes på brystkræft, så var det sådan lidt, ja, men det er da også en måde at ødelægge sin karriere på, inden den overhovedet er gået i gang. Så husk, det er jokes, det er for sjov, og heldigvis så er de mennesker i det her kor sådan virkelig badass og overhovedet ikke selv højtidelige. Så vi skal have det rigtig sjovt, vi skal høre noget dejlig musik. Og kræft er ikke for sjov, men det behøver ikke at betyde, at vi ikke skal grine af det. Faktisk betyder det nok lige præcis, at det bør vi, mens vi er i krise. Så derfor... der er lige knap 5.000 kvinder om året, der får brystkræft, og 41 mænd faktisk. Og generelt er kvindesygdom jo ikke noget, der bliver forsket sådan super meget i, selvom vi er i 2025. På nær lige det her. Og jeg tænker, det kan have noget at gøre med, at det handler om noget, mænd har i hænderne så tit alligevel. Og også den her risiko omkring, at de kan faktisk blive fjernet, hvis det bliver rigtig alvorligt. Så der har bare siddet nogle mandlige forskere der og tænkt, så nu, vi skal i gang. Jeg har doneret mig selv til den her aften, og I kan selvfølgelig donere på MobilePay igennem hele aftenen. Jeg har også købt en masse lodder. Og så fik jeg en skør idé, lige inden vi gik i gang. Jeg tror, vi var på omkring 25.000, er det ikke rigtigt? Ja. Jeg vil gerne kaste et lille lod på puljen, der hedder, at hvis vi når 50.000 i dag, ja, ambitiøst, så får jeg tatoveret støt brysterne-logoet et sted. Det er fedt at blive, om det skal være i panden. Ja. Der er selvfølgelig nogle
helt oplagte steder, men jeg tænker, at det finder vi lige ud af, hvis det er, vi når så langt. Så støt endelig på MobilePay, og så har jeg faktisk allerede lavet en aftale med en tatovør, der hedder Mikkel Ved i Ringsted, om at han vil rigtig gerne lave den her tatovering, og så går prisen, eller pengene for tatoveringen går også til støt brysterne. Jeg tænker, at vi skal i gang med at have noget musik, og de første sange, vi skal høre, er Stand By Me og Fix You. When you try your best but you don't succeed, when you get what you want but not what you need, when you feel so tired but you can't sleep,
when you lose something you can't replace, when you love someone but it goes to waste, would it be worth blok ind, ikke? Fordi jeg har fået lov at sige noget. Nu er det sådan, at for faktisk meget præcis 5 år siden, der fik jeg en 50-års fødselsdagsgave, som jeg egentlig ikke havde ønsket mig, fordi jeg fik diagnosen brystkræft. Og jeg havde bare ingen idé om, hvad det var, jeg skulle gå ind til på det tidspunkt der. Og det var simpelthen bare en tsunami, der ramte mig og min kalender af aftaler, og den var heldigvis ryddet i forvejen, fordi det var jo så under corona, men det var voldsomt, og det tror jeg, det vil være for de fleste, hvis ikke at man kender nogen, har mødt nogen, der har været igennem det her, og alligevel tror jeg også, men altså, ja, det var helt vildt, ikke? Det var bare det, jeg ville sige. Men under mit forløb, der var der
familie og venner, der fulgte mig på den her app, som Kræftens Bekæmpelse har, der hedder Sammenholdet, som jeg også lige vil slå et slag for den er virkelig god, og det er sådan et sted, hvor du kan invitere ind i et lukket netværk, hvor du ikke sælger alle dine data ud, ligesom på Messenger. Og herinde, der kan man altså holde folk samlet, opdateret, hvilket virkelig er godt, fordi man kan gøre det, når man selv har overskud. Og jeg har også hørt den anden side fra, at det er virkelig dejligt at være opdateret, uden at føle, at man forstyrrer, ligesom. Så det var bare sådan en lille note, I godt må skrive jer bag øret her. På denne her app, der fulgte min barndomsveninde Anne også med, og det skulle desværre vise sig, at i slutningen af mit forløb fik hun også konstateret brystkræft. Og hvis hun på noget tidspunkt havde troet, at hun vidste, hvad hun gik ind til, fordi hun havde fulgt efter mig, eller fulgt med hos mig, så tror jeg, hun blev overrasket, fordi det viser sig så, at hvor jeg ligesom havde et forløb ude i denne her ende, et relativt godt forløb med en brystbevarende operation, så havde Anne altså, hun kaldte sig selv dronning af bivirkninger. Hun ragede alt til sig. Hun havde genet, hun fik fjernet begge bryster og rekonstrueret osv. Så vi begyndte at snakke om, at det var simpelthen, altså der var jo ingen af os, der anede, hvad det var, at vi var blevet kastet ud i her, og der er ligesom ikke rigtig nogen, der kan læse en masse fakta og sådan noget, du kan sgu ikke finde nogen steder om, hvad folk føler og tænker, og hvor forskelligt det faktisk kan være. Så vi snakkede om, at vi måtte gøre noget, vi måtte formidle et eller andet. Og det andet, som var ude på den gode side igen og fik job i udlandet, så foreslog hun faktisk, at vi lavede en podcast. Og det var så det, der blev til Cancer og Co., som er en samtale-podcast, der samler på folks personlige historier. Og jeg kan se, der sidder nogen her. Hej Camilla, hvor er det fedt at se dig. Der er flere, der har været med allerede. Og det var bare meget vigtigt for os, at det skulle blive noget let og luftigt. Og der er jo nok heller ikke nogen, der har gået nogens næse, fordi det står lidt bag ved nogle af jer, men vi er jo nogle i lyserøde bluser her i koret, og der er faktisk også Maria, du sidder lige der. Maria synger ikke mere i øjeblikket, hun er faktisk i gang med behandling. Og vi er faktisk den perfekte visuelle statistik på det her, fordi vi er cirka 40 kvinder i koret, og vi er så 5, der har haft brystkræft inden for de seneste år her. Og det er altså 1 ud af 8 kvinder i Danmark, der får brystkræft. Så det var bare lige sådan en lille note. Og Lisbeth og Sanne heromme bagved, de har simpelthen også deres eget afsnit, deres egen episode i podcasten Cancer Co. Og Jane, jeg skal snart have Janes afsnit op. Vi har nemlig været ude og gå, fordi det startede rent faktisk med Pernille. Pernille, hvor sidder du? Pernille var vores første gæst. Hun er gammel barndomsven med mig og Anne. Så det var Anne i den ene ende af WhatsAppen, og mig og Pernille i den anden ende. Nu er det så blevet til walk and talks, fordi det bare er mig. Og altså, jeg vil sige, jeg har lært lidt af den her podcast, at det er målgruppen er måske ikke lige, Anna og mig havde faktisk forestillet os, at det skulle være, når man fik den her diagnose, og man ikke vidste, hvad man gik ind til, så kunne man jo høre alle mulige historier her. Men det er nok ikke den bedste idé, fordi dels så kan man simpelthen ikke rumme det, når man er i gang, tror jeg, og mange har måske også svært ved at forholde sig til noget, de i forvejen ikke ved, om det vedkommende. Men den er rigtig god til pårørende på det her tidspunkt, for det er pisse svært at være pårørende, fordi hvordan skal man vide, hvordan man skal hjælpe, når vi ikke engang selv ved, hvad der sker med vores krop og hvad vi har brug for osv. Men det kan give et indblik i, hvad man er igennem. Til gengæld så er den virkelig god den dag, hvor man slipper systemet, og jeg siger slipper, fordi fra den ene dag til den anden, så er du færdig i behandling, og så det her system, der har holdt hånden under dig nærmest dagligt i måske op til 1 år eller mere, de er bare væk. Og så kan man godt føle sig sådan ret alene, og måske har man senfølger, og måske kommer de først på bagkant længere hen i forløbet. Og der er det virkelig godt at kunne have de her historier at spejle sig i. Så hvis der nu sidder nogen og tænker, jeg kender 1 eller 2, der godt kunne høre den her podcast og få gavn af den, så har jeg faktisk sat til nogle visitkort hernede, med sådan nogle QR-koder på. Og der kan også søge på Cancer på, så kommer den op sådan de mest gængse steder. Men det var altså reklameblokken lige herfra, og jeg synes bare, vi skal se at komme videre. Så Christine, du får mikrofonen. Tak for jeres tid.
var jeg glad for, at hun skulle sige noget efter den sang. Er vi okay? Alle sammen? Jeg kan godt afsløre, at under øveren, der fik jeg da i hvert fald lige en klump i halsen her. En meget, meget rørende sang. Jeg har hørt et enkelt afsnit af den her podcast, og der er et afsnit med Line, som vist ikke er her i dag. Er det ikke rigtigt med det? Ja. Som fortæller, at en ting er det der med at skulle ud og date normalt, men efter et kræftforløb, der kan det altså være en ekstra udfordring, fordi en ting er, hvis man er enlig mor, eller sådan, det kan være lidt svært at sælge sig selv der, men når man så også mangler begge bryster, og har tørre slimhænder og ikke noget hår, så begynder det altså at blive en udfordring. Ja. De her 4 kvinder, som har lyserøde bluser på, de har været så søde at dele nogle budskaber med mig, eller nogle inputs omkring deres forløb. Og Lisbeth, ja, du fortalte mig, at du havde fundet en knude i dit bryst. Den fik du opereret ud, og det viste sig at være kræft. Og din datter blev rasende. Fordi hun troede, at du havde løjet for hende. Hun troede, at du havde skjult det. Og jeg ved ikke med jer, men er det ikke kun teenager, der kan blive sure over, at andre har en livstruende sygdom og har valgt ikke at sige det? Altså, ja, men jeg har også rigtige problemer nu, ikke? Ja. Men Lisbeths budskab er sådan set det her med at være åben og ærlig, og det aftalte vi for den dag, at fra nu af siger vi sandheden, og også da det ramte dig igen, der var I fuldstændig ærlige omkring forløbet, så de vidste, hvad de kunne regne med. Du sagde også, at det er rigtig vigtigt, det der med at have mennesker omkring sig, og jeg kom til at tænke på det der med, nogle gange, når vi er i krise, så siger folk, at man kan ikke sige noget forkert. Det vil jeg godt udfordre lidt. Så her er der 4 ting, man ikke skal sige til en, der har fået kræft. Jeg har en dårlig hårdag. Skal man ikke sige. Nu skal du ikke blive bange, men... Og man skal slet ikke sige det, hvis man er læge, fordi de siger det altid lige inden de siger noget, man skal være fucking bange for. Jeg skal holde op med at sige det. Hvor lang tid efter du er død, går der før jeg må gå på Tinder? Det skal jeg ikke sige. Nej. Og så den allerbedste, som jeg også tror, du nævnte, Lisbeth. Jeg kendte også en gang, der havde brystkræft. Hun døde. Lad være med det. Lad være med det. Der er brug for kram og nærvær og hjemmelavet mad til fryseren. Men mindre man er lige så dårlig til at lave mad som mig, så skal man give et gavekort til Volt. Der er brug for venskab, og den næste sang, vi skal høre, den handler lige præcis om det. You've got a friend in me.
Næste, der var så sød at dele en historie med mig, det var Sanne. Hvor er du hen? Ja. Du er der? Perfekt. Sanne, hun fortalte mig, at hun havde været i lufthavnen, hun havde været at rejse sammen med sin datter. Og så havde hun lagt sin brystprotese i sin kuffert. Ja, I kan nok fornemme, hvor det her bærer hen af. Men Sanne og hendes datter, de bliver hævet til side, og Sannes datter bliver panisk for, at nu bliver hendes mor anholdt for smuglervarer eller andet. Men den her brystprotese, den har altså lyst op som noget mistænkeligt, som de skal have tjekket. Så de åbner kufferten, og lufthavnspersonalet tager den her protese op. Og jeg forestiller mig på sådan et scenarie, hvor Sanne lige har slået ham der over fingrene og sagt, at du er samtykke til at røre min bryst. Ja, samtykke er altid vigtigt, uanset om det er ting, der sidder fast på kroppen eller ej. Sanne, du har også et par ting, du gerne selv vil sige, så giv mig lige en kæmpe hånd. Bryster skal tjekkes ind, de skal ikke i håndvægten. Kære alle sammen, først vil jeg personligt gerne sige tak, fordi I alle er kommet i aften. Og I er med til at støtte en god sag. Det betyder så utrolig meget mere, end vi ved. Så tusind tak. Når man får diagnosen brystkræft, så bliver man medlem af en klub, som man egentlig aldrig havde lyst til at blive medlem af. Der er rigtig mange medlemmer i den klub. Selvom vi ikke havde planer om at lære hinanden at kende, så er det faktisk et virkelig behageligt bekendtskab. Så her står jeg i dag som en af dem i lyserød bluse. Midt i chokket og sårbarhed opdager man, at man ikke står alene. At familie, mand, børn, venner og veninder pludselig bliver ens livline. Min mand, som har skiftet forbinding, Gud ved hvor mange gange, givet mig indsprøjtninger, selvom jeg tikkede ham om at lade være, og holdt mig i hånden hele vejen. Selv da jeg var skaldet, havde væsken sår og et kateter i armen, og ikke ligefrem følte, at jeg var gudsmuk. Mine børn, som altid kunne vende det negative til noget positivt, og få mig til at grine, og være med til at føle mig glad, eller få mig til at blive glad og føle mig elsket. Selv på de dage, hvor jeg havde mest lyst til at blive under dyben. Min mor, som utrættelig har kørt mig til samtlige kemo- og strålebehandlinger. Hun har lyttet, hun har lagt skulder til, hun har ordnet vasketøj, og hun har holdt modet oppe hos mig. Min svigermor, som hele tiden lige tjekkede ind og hørte, hvordan jeg havde det, og tilbød hjælpen, når hun kunne. Mine gamle veninder, som har skrevet små beskeder, besøgte mig impulsivt, sendte blomster, hed mig med ud i luften og gå tur med et sommerhus, og endda nogen er kommet med rækkekalender til jul. Mine nye veninder, kemopigerne, som lægger ører til, giver plads til at være i det, og giver gode råd. Og faktisk så er de alle sammen repræsenteret her i aften. Sammen med naboer, og selv min chef, hun er her. Det er jeg virkelig taknemmelig for. Bagefter så kan man, som Mette, hun også sagde, nemt føle sig ensom. Fordi man bliver slået fri, og ens ben absolut ikke kan bære. Nok er jeg kommet rask ud på den anden side, men min krop er en helt anden. Min personlighed har ændret sig, og jeg kender ikke mine egne grænser og min ydeevne. Den nye Sanne skal lære af den gamle Sandes erfaringer, men den gamle Sanne skal lære den nye Sandes begrænsninger. Senfølger er noget, som der ikke før har været så meget fokus på.
Men det skal I have nu, heldigvis. For det er vigtigt. Måske er det faktisk den allersværeste kamp i et kraftforløb, som mit. Men det er vigtigt at være positiv. Det er i dag præcis 2 år siden, jeg tabte alt mit hår. Men hey, her står jeg med spænder i håret igen. Taknemmelighed får en helt anden betydning. Taknemmelighed for de små ting, en sms, et grin, en kram. Og for de store ting, kærlighed, venskab og familie. Når man går igennem sådan et forløb, så opdager man, at selv de små ting kan bære igennem det sværeste. Og så lærer man, at sårbarhed faktisk ikke er en svaghed, det er en superkraft. For når man så åbner sig og siger, jeg kan ikke klare det her alene, jeg har brug for hjælp, så sker der noget smukt. Så træder mennesker til med kærlighed, med styrke og med håb. For brystkræft, det tager noget fra en, men det giver også noget tilbage. Det minder os om, at vi ikke er alene, at vi står stærkere sammen, og at selv i mørket kan vi finde lys. Nogle gange i form af en god veninde, et kærligt blik fra et barn, eller en mand, der siger, du er stadig dig, og jeg elsker dig. Og husk, at med humor kommer man virkelig langt, og det kan sagtens gå hånd i hånd med alvor. Hvilke kvinder i det her rum har ikke sagt, efter en lang dag, når man er kommet hjem og kan smide BH'en. Men så prøv at forestille jer, hvordan det er, når man kan komme hjem og smide BH'en og brystet. Derfor så skal vi i aften løfte hinanden, fejre livet og ikke mindst grine sammen. For der er ikke noget, som brystkræftene hader mere, end når vi griner højt, elsker dybt og lever fuldt. First Choice, mit kor. De har været en uvurderlig støtte i mit kræftforløb. Imens jeg var sygemeldt, så tog pigerne nogle øveaftener en selfie og sendte til mig med en hilsen om, at de savnede mig. Og jeg fik også lov til at beholde min plads i koret, selvom der er en stor venteliste. Så da jeg kom tilbage, der stod der stadigvæk. Bogstaveligt talt, så har jeg koret i ryggen i dag. Og jeg føler, at de alle står her for min skyld i aften. Og det er et virkelig godt billede på den følelse, jeg har haft gennem hele mit forløb. Så tusind tak for jer. Den sidste aften, inden jeg sagde gensyn til koret og gik i gang med min behandling, der startede vi på en sang, som nu har fået en ny betydning og en helt særlig plads i mit hjerte. Jeg stod ved siden af Jane, min korbøjle, og holdt hende i hånden. Hun kiggede mig i øjnene, og så sang vi, i morgen er der også en dag, og det gør vi igen.
Jane, hvor er du? Godt. Du har også delt lidt historie med mig. Tak for det. Du fortalte blandt andet, at dine børnebørn havde fået lov at klippe dig, da du blev syg, og dit hår begyndte at falde af. Og de har ikke helt forstået, at det måske var relateret til sygdommen. I hvert fald så har de spurgt, hvornår de må klippe dig igen. Og nu har jeg selv små børn, og de fleste, der har haft små børn, ved godt, hvordan det ser ud, når et barn kommer hjem fra børnehaven og selv har klippet hår. Det er ikke noget, der bliver en pæn frisyr ud af i hvert fald. Så jeg tror kun, det har været fordelen der, mens det hele skulle af. Du fortalte mig også, at mens du var sygemeldt, der var der en sagsbehandler nede på kommunen, der havde spurgt dig, om du havde en livstruende sygdom. Og så havde jeg sagt, det ved jeg ikke. Altså. Og så har du sagt, kan du ikke lige ringe til din læge og spørge? Det tror jeg ikke er et opkald, jeg har lyst til at foretage, kan jeg mærke. Og jeg kunne også mærke, at jeg tænkte, okay, det er alligevel vildt sagt. Nu arbejder jeg jo selv i faget og har mødt rigtig mange kvinder med brystkræft. Og magen til badass bitches skal man altså lede længe efter. Fordi udover bivirkninger ved behandling og frygten og senfølger, der har gjort, at jeg har kigget på de her mennesker og tænkt, hvordan står I overhovedet oprejst, så er der også alle mulige lovgivningsmæssige krav, som overhovedet ikke giver mening. Det er en anden snak, den tager vi på Christiansborg en anden dag. Men jeg blev faktisk en lille smule vred, da du fortalte mig, at du var blevet bedt om det her, både menneskeligt og fagligt. Og så var der også en lille bitte del af mig, der tænkte, må vi godt det? Ja, det vil gøre mit arbejde nemmere. Altså, det er jeg bare nødt til at sige. Så det skal jeg da lige have kigget på i morgen, kan jeg mærke. Du fortalte også, at mens du fik behandling, der var I en gruppe kvinder, der gik i behandling sammen, og kaldte jer for kemopigerne. Ja. Det lyder enten som en gruppe superhelte, og ellers så de der rigtig onde piger fra balletklassen, ikke? Altså det er enten eller. Men det siger måske lige præcis noget om det der fællesskab, man kan finde i at være i den samme båd, uanset om det er en rigtig nederen båd, så er man der sammen. Og heldigvis så er overlevelsesraten jo rigtig høj i dag. Over 90% lever stadig efter 5 år med diagnosen. Så man kan sige, at behandlingen giver os lyset tilbage. Alle må leve og dø. Lad dig nu
det gør det jeg stadig, altså, det er jo ikke fordi, at jeg har manglet det, kan man sige, men skal vi ikke lige give First Choice Koret en kæmpe hånd for de dejlige sange? I forbindelse med brystkræft er der jo også rigtig mange, der taler om forebyggelse, og noget af det er jo for eksempel komme ud og få noget motion, spise noget sund mad, sov 8 timer om natten. Og jeg kan godt mærke, at der har jeg i hvert fald lidt at udvikle mig på personligt. Så husk, at I kan fortsat donere. Skal vi have en status, eller skal vi gemme det til sidst? Altså, det er lidt besværligt. Så vi dropper det. Det er bøvlet. Jeg gad bare godt at se om... Nej, I må selvfølgelig gerne blive ved med at donere hele aftenen, fordi hver en krone tæller i kampen mod brystkræft. Og efter et kræftforløb, der vil man bare gerne ud i friheden. Og I skal med, fordi vi skal til at have en fællessang. Og teksten til fællessangen står simpelthen bag på de flyers, der lå på stolen. Og man må gerne synge med og synge højt. Og det gør heller ikke noget, hvis det lyder dårligt. Der er plads til det her. Det har jeg i hvert fald tænkt mig. Så nu skal vi ud under åben himmel. Stille, roligt, syren.
plads til en... hvor mange er vi? Er der plads i koret? Skal have en større scene i hvert fald, det kan jeg sige. Nu nævnte jeg jo 4 ting, man helst ikke skal sige til folk, der har fået kræft. Jeg har også tænkt lidt over, kan der være nogle fordele? Kan der være nogle ting, som kan være gode ved at blive ramt af kræft? Som udgangspunkt ikke, og dog alligevel. Man skal ikke have nogen til at holde sit hår, når man kaster op. I hvert fald er det meget praktisk, at man kan tage det af i processen, ikke? Man kan måske undvære at købe BH'er i en periode. Har I set, hvad det lort koster? Altså, folk er også sådan en lille smule mere tolerante, hvis man glemmer et eller andet. De kemohjerne, ikke? Altså, ens børns navn og andre små ting. Der er stadig lodder, for jeg ved. Perfekt. Vi skal sælge lodder. Skal vi... Er det lige nu? Så går jeg rundt og sælger. Er det det, vi gør? Jeg går rundt indtil alle er købt mig. Der er stadig flere lodder. Hvis man... Ja, ræk hånden op, hvis jeg har lyst til at købe nogle. Perfekt. Jeg tænker... Ja, perfekt. Godt. QR-kode. Som I kan fornemme, så er det her meget struktureret program. Ja. Det er det. Hvad nåede jeg til? Jeg nåede til kemohjern. Apropos. Ja. Godt. Man er fri for at rense afløb derhjemme. Fordi det er jo nok ikke mit hår, vel Henning? Og desuden har jeg også kvalme. Så det bliver ikke mig. Det allervigtigste efter et kræftforløb, det er håbet. Det er det, jeg ligesom har fundet frem til hos jer, der har været ramt i jeres historie. Og selv efter en hård behandling, så kommer energien og hverdagen igen. Og Sande rettede mig, da jeg sagde energien, kommer sådan, nej, faktisk ikke. Meget træt hele tiden. Hverdagen kommer, meget træt hele tiden. Og man kan også sige, at det er jo super fedt det der med, at hverdagen kommer igen, og så kan man jo så lige smutte tilbage på arbejdsmarkedet, indtil vi er omkring 80 eller sådan noget. Så det er perfekt, at det venter efter. Men vi har altid håbet, og det handler den næste sang også en lille smule om, så Here Comes the Sun.
Perfekt. Jeg kan godt lide at prøve noget, og det er fordi, at jeg tænker, at flere af jer er kommet, fordi at den her sag måske kan stå jer nær. Så hvis I kender nogen, der har haft brystkræft, hvis I selv har været ramt, det kan være en kollega, eller en veninde, eller en søster. Prøv lige at klappe en gang, hvor mange af jer, der kender nogen, der har været ramt, eller skal være ramt. Hvem tramper? Okay. Jeg synes jo bare virkelig, at det understreger, hvor vigtigt det er, at vi får samlet ind til den her gode sag, at der er så mange, der har været påvirket af den her sygdom på den ene eller den anden måde, selv har været ramt, eller at det har været en, man elsker eller holder af. Så bliv ved med at donere. Der er sådan en lille ting, der er lidt sjov omkring brystkræft, og det er, at det kan være svært at undersøge tæt brystvæv, det vil sige unge kvinder, fordi de har som regel tættere brystvæv end os andre. Og jeg er så glad for, at der er kommet en dag, hvor jeg skulle blive lidt glad for, at de hænger lidt. Altså, det synes jeg er dejligt. Det giver endelig mening for mig nu i hvert fald. Og man ved, man er ung, når ens brystvæv er så tætte, at selv røntgenstråler siger, at vi prøver lige igen, når du er blevet over 50. Og på samme måde kan man jo sige, at det var der nok nogle chefer på DR, der kunne lære noget af i hvert fald. Godt. Og det er også lidt ligesom om, at Moder Natur har tænkt, lad os lige gøre det sværest at finde sygdomme hos dem, der har allerlængst tilbage at leve i. Det er mest praktisk. Så undersøg jer selv, også selvom I er unge. Hvis der er noget, der føles unormalt, gå til lægen. Hvis det kan være svært. Undskyld, det er fordi det lød som om, der var en, der sagde Chris. Nej, godt. Undskyld. Så få nogen til at hjælpe jer med det. Og det lyder også som noget, man har fundet på inde hos DR, men det kan være svært at mærke selv. Nu skal vi have en fest. Skal vi ikke det? Det skal vi. Er I klar til at holde en fest for publikum? Ja. Den kommer her med Summer Nights. Summer days drifting away.
Det var faktisk... Yes. Det var faktisk næsten alt, vi havde sådan musikalsk. Og alt for mig. Tusind tak, fordi jeg måtte komme og snakke lidt til jer og fortælle lidt jokes også om brystkræft. Så I ringer bare, hvis nogen skal bruge til begravelse eller noget andet, så... Yes. Lige om lidt, så skal vi selvfølgelig have en status på indsamlingen. Jeg ved ikke om, og vi skal også have fordelt de her hovedpræmier, men jeg ved ikke om vi lige skal lave en lille kort pause, hvor folk lige kan gå ned og bruge flere penge på drikkevarer, så vi får lidt ind på det, inden vi samles, eller hvad siger du? Ja, undskyld, jeg også kaster dig sådan under bussen. Jeg tror, vi skal tage Godt. Super. Yes. Men tak til jer i First Choice, fordi at I inviterede mig. Det har været en af de mere meningsfulde opgaver. Ja, skal der huske. Det er ligesom at være derhjemme med børn. Nu tager vi tråden. Undskyld. Meningsfuld, ja tak. Det har været så meningsfuldt. Det har været lidt mere meningsfuldt det her, end det sædvanlige stand-up, hvor jeg snakker menstruationsjokes og støver unge fyre op på Tinder. Så dejlig aften, og tusind tak igen til jer for at have mig med. Og kan I tåle et ekstra nummer? Ja. Yeah. Say,